kiss for you. Halløj, velkommen til den her... Nyt, flyt dig, Mikkel, her kommer jeg. Emil, den står stille, den der. Emil, den er jo ikke... Nyt. Emil, dit tog er ikke på skinner, Emil, det står bare der. Der er sket en misforståelse. Åh, okay, men okay. Prøv at... Vent. Alle sammen er en torsk, undtagen til Emil, han er en sil. Ja, okay, det var så lige dagens joke, Emil han fider af der fra Bimus, eller Bimso Gaming. Så, og hvis du derude godt kunne tænke dig at komme op i vores næste video. Ja, så altså hvis du godt kunne tænke dig at blive vist i vores næste video, så skal du bare skrive den sjoveste joke, du kan komme på ned i kommentarfeltet, og så skal du også subscribe. Du skal subscribe, fordi ellers så tager vi dig ikke. Så vær subscriber, det er også meget let. Så bliver du en del af Tre-familien. Og den der røde subscribe-knap, eller det øverste link ned i beskrivelsen. Ja, okay, men i hvert fald, velkommen til den her video. Sidste gang vi lavede det her, der kiggede vi på sådan nogle ting her. Vi kiggede på flyvemaskiner. Vi ser det godt, Mikkel, du må have det godt. Emil, den flyver ikke, den kan ikke flyve. Emil, den kan ikke flyve, den. Åh, Gud. Jeg lander. Åh, Gud, Emil. Nej, du crashede over i forlystelsesparken. Okay, nå. I hvert fald, så kiggede vi på tog, vi kiggede på flyvemaskiner, vi kiggede på, vi kiggede på en Harry Potter-stav. Det var så nice, og i dag, der skal vi kigge på nogle nye ting. Vi skal kigge på flere mærkelige ting i Minecraft. Er det ikke rigtigt, Emil? Ja, vi skal blandt andet kigge på, vi skal kigge på møbler den her gang. Kom og køb pizza, der er en ny kunde i butikken. Hvor? Halløj, du. Kunne de tænke dem... at købe en nybagt pizza? Ja tak, en margarita. Okay. Emil, det er ikke en margarita, det er en tærte. Nej, det der er din pizza. Det er en tærte, Emil. Jeg vil have en margarita pizza. Okay. Anyway, også noget som vi gerne vil sige til jer, det er at vi kommer jo ud med vores sang lige om lidt. Og vi har jo faktisk lovet jer at I kan få et lille lyt til sangen. Altså sådan, I kan lige høre et par sekunder af sangen, sådan så I lige kan høre hvordan den er. Så det kommer lige lidt senere. Det kommer lidt senere, så bare bliv hængende i videoen. Fordi så får I lov til lige at lytte lidt til sangen. Men Emil, vi skal kigge på forskellige nye ting i Minecraft. Og der er kommet rigtig, rigtig mange fede ting. Og vi kan jo sådan set tjekke det ved, og nu har jeg lige, nu har jeg allerede noget af det klar her. Der er for eksempel sådan noget som et kamera. Lad os bare lige hurtigt prøve at se det. Lad os bare lige prøve at se kameraet. Der har vi et kamera. Så har vi for eksempel sådan en skammel der. Så kan man lige sidde her, så... Emil, kom lige. Hvad så, Emil? Farvel, ikke også? Vi ses aldrig mere. Hvad så? Hvad så, Emil? Mikkel, du skal smide den. Jeg er i gang med en begravelsesceremoni. Er du i gang med at begrave en tærte? Mikkel, det er stadigvæk en margarita pizza, det der. Emil, det er en tærte. Okay, kom Emil, nu skal vi bare op, og nu skal vi fortsætte med videoen. Kom Emil. Se, nu har jeg jo faktisk lavet noget ret fedt her. Er jeg på tv? Hvad laver jeg? Goddag, det her, og velkommen til Trierne Nyhederne. I dag, der sidder vi. Jamen, det er faktisk et kamera, det der, Emil. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan dævneren det er, man. Er det sådan her, man sætter den så? Ja, præcis. Sådan der, Emil. Okay. Ej, hvor er det cool. Ja, og prøv at tænke, så kan vi lave sådan noget med mad med Emil og sådan der, det er ikke noget. Ej, det kan vi. Okay, jamen det er ret cool. Men det er sådan nogle ting vi skal kigge på. Der er kommet en masse fede ting som vi har fået adgang til. Og det kommer vi til at bruge herinde i den her verden. Og jeg ved ikke om der er nogen af jer. Hvis I godt kan genkende den her verden, jamen så er det her jo vores kortfilmverden. Og yes, i morgen der kommer nemlig næste kortfilm. Så der kommer en kortfilm i morgen. Det bliver så nice, der kommer en kortfilm i morgen. Og der bruger vi nemlig alle mulige fede ting. Altså alt, der kommer flyvemaskine, og der kommer sådan noget her, der kommer, altså, det kommer alt muligt, ikke også, Emil? Og en det, ubåd, og jeg ved slet ikke hvad, der kommer også men se det vores kortfilm i morgen, fordi vi kommer nemlig til at uploade hver dag igen. Det gør vi. Ui, hvad er det? Ej, hvad er det der?
What? Nå, jeg tror, det er sådan et billboard. Jamen, så bare placeret. What? Det, ej, det er cool det her. Er vi ikke enige, Emil? Det er sådan, så kan du placere ting i sådan nogle frames der, okay? Hvis du kommer herom. Jeg skal lige hurtigt have det der auto-hop der i. Det gider vi slet ikke kigge på. Okay, hvad er der ellers? Så er der sådan noget campfire noget der. Med en knogle på. Så er der den der. Åh, vent, der var også en knogle på. Det er den der, vi vil have fat i. Den ser sådan der ud. Okay, der er alle mulige ting. Hvad er der ellers? Kaktusplante. Den har vi der. Der er sådan en, ja. Okay, men jeg tror, vi tager et skridt ad gangen, okay? Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad det er. Huh. Men prøv at se den der kaktusplante. Så normalt, ikke også? Så går en kaktus jo sådan her. Lad os lige hurtigt prøve at demonstrere det. Så går en kaktus sådan der. Men, prøv at se den kaktus der. Men som I kan se, så er der en masse forskellige fede ting her. Og jeg synes bare, at vi skal gå igennem det sådan lidt langsomt, Emil. Fordi ellers så er vi færdige. Prøv at se her, Emil. Det her sted her, det mangler lige lidt. Du kan da ikke bare smadre husene, Emil? Jo, Emil. Det kan jeg godt. Nå, okay. Jamen, Hvad vil du lave, Emil? Hvad jeg vil lave? Så kan vi sætte en kaktusplant her. Præcis. Og så kan vi sætte et, okay, Emil, vi prøver at lave et lille studie, okay? Er du klar? Vi sætter kameraet der. Og så laver vi sådan, vi prøver lige hurtigt at lave et studie, okay, Emil? Okay. Så er der med en, vi sidder herovre, okay? Når der bliver optaget. Kan du se det? Ja. Eller kan du slet ikke forestille dig det? Men lige en haller. Ja, hvad så? Hvad er der, Emil? Sådan der, så kan vi... Hvad er det, du har lavet der? Hvor er den sej? Synes du, den er sej? Det er den vanvittige jo. Emil, det er bare en pind, der stikker ned i jorden. Emil, kom, vi skal i gang, og ja, i øvrigt, I må meget, meget, meget gerne smide et like på den her video. Det vil gøre så glade. Ja, altså, vis lige, hvor stærk 3F-familien er. Kan vi nå de måske 2.000 likes? Prøv at se, om vi kan nå det. Det kunne være så nice. Ikke også, Emil? Ja. Ja, så det kunne være rigtig nice. Emil, hvad er de næste ting, vi kan vise? Nej. Emil, hvad har du lært? What? Åh, gud, Emil, nu bliver det ikke så rart et sted, det derinde, Emil. Hvad laver du? Emil, hvor blev du af? Ja, Emil, jeg kan aldrig nogensinde finde dig efter sådan noget der. Er du inde ved siden af? Så fortæl dig så. Væk med det. Kom. Emil. Goddag. Sådan der. Okay, nu er det nu. Okay, Emil. Jeg kom lige til at slette stolen. Så sætter vi den bare igen, jo. Sådan der. Okay, super. Hvad har vi ellers på første side? Vi har adventkalender. Er det ikke det, det hedder? En adventkalender. Emil, vi tager det skridt for skridt, okay? Hvad er det her? Nå, det var den der, du havde der. Emil, kom. Ej. Se. What? Hvad? Er det en... Bare Mikkel. En hængekøje. No way. Okay, Emil, kom. Vi går lige hurtigt ud til stranden, og så tager vi det én ting ad gangen, okay? Så den første ting, vi har, det er altså en adventkalender. Den ser åbenbart sådan derud. Jeg ved ikke hvorfor. Men det gør den. Så har vi en barrels. Den ser bare sådan derud. Ja. Den har man set før, tror jeg. Så har vi en bear trap. Emil. Prøv at gå over den der. Emil. Ja, hvad? Prøv at sætte en. Skader den meget? Okay, Emil. Ej, hvad er det der? Det skulle være en sovepose. Det skulle være en sovepose, Emil. Den tager vi lidt senere. Vi skal tage fra toppen af hernede, okay? Så nu har vi en bear trap der. Hvad har vi så? Så har vi den der billboard. Den kan komme derover og stå. Og så har vi
Blackboard. Åh, ja, det er den der, Emil. Nej, det var bare TV. Det var bare TV. Okay, så sætter jeg blackboardet. You may not place this furniture on the side of a block. Ah? Okay, Emil, jamen, det gør ikke noget, Emil. Jeg sidder bare og sætter TV. Det skal du ikke tænke på. Ja, okay. Hvad har vi? Så har vi blackboardet. Jeg ved ikke, om den kan være her, så. Ah, what? Er det bare cool, eller er det bare cool, Emil? Nej, okay, man kan ikke placere ting på den, men prøv at se det der. Og så vi har vores blackboard. Hvad har vi så? Så har vi kaktusplanten, kamera, camgear. Det er bare, dem har vi været igennem, det er sådan, ja. Og den kan man faktisk også sidde på. Tada! Og hvad er der ellers? Så er de to her, dem har vi også set. Ja, okay. Så er det side nummer 2. Kom videre til næste side. Sådan der, yes, okay. Så er vi candy cane, katapult og chair. Candy cane, det er sådan en slikkepind, tror jeg. Ja, what? Prøv at overveje, hvilke fede ting man kan lave. Og så har vi den her katapult her. Eller den her. Et juletræ. Ej, det er altså ret. Hold om juletræet. Ja, Emil, det er ikke jul endnu, selvom jeg ved godt, der står sådan en slikstang der og et juletræ, men og lad os prøve at se katapult. What? Kan man? Virker den? Please, den virker. Sådan der. Virker den? Huh. Hvad hvis man... Det virker ikke allerede. Hvad hvis man bliver en sten derpå eller sådan noget? Nej, okay. Det virker ikke helt. Det kan godt være, den virker, men vi kan bare ikke finde ud af det. Så er der en normal stol her. Og så super cool. Mega fed rekvisit til, hvis man vil lave sin egen kortfilm. Så er der sådan en stol der. Hvad så? What? Det er bare sjovt. Det ser faktisk mega cool ud, det der. Det er sådan totalt... Ej, det er ret cool. Kan man så hvis vi lige prøver at lave det til regnvejr, hvad sker der så? Så bliver vi jo nok reddet for regnvejret, Emil. Det er jo nok klar. Det er jo det. Åh, vi bliver et! Du bliver et, Emil. Du bliver spist. Okay, så har vi et telt her. What? Og man kan bruge det der crafting table og sådan noget. Okay, det er ret cool. Hvad har vi ellers, Emil? Det næste, det er... Christmas tree cross fence. Åh, gud, Emil. Okay, så har vi juletræet der. Men kan du ikke lige tage et billede af os? Det vil jeg gerne. Tag et billede af, hvad mener du? Tag lige et billede af os. Okay. Så. I ser da mega søde sammen og sådan noget. Prøv at, kan du stille dig ind i den? Nej, det kan du ikke. Okay. Bare i orden. Hvad hedder vi ellers? Så har vi fence. Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, det er bare hegn. Hvad har vi så ellers? Så har vi firework launcher, flag, flower pot. Firework launcher. Nå. Emil, det der er. Det er ikke bare en pind. Det er sådan en til... Og så et flag. What? Okay, det er lækkert. Det begynder at lagge lidt, men det er også fordi, der er så mange forskellige ting. Hvad hvis vi flyver lidt den her vej? Og så kan vi være hernede. Ah, det lagger også. Her. Så ved jeg ikke, hvor vi kan være. Herover måske. Yeah. Det tror jeg mere på. Ej, det er seriøst. Det er godt nok det vildeste. Hvad mener du? Kom lige med det. Ej, Emil, jeg kan ikke komme helt over. Så skal du komme over. Jeg kommer lige hen til dig så. Okay. Hvad har vi ellers? Kan du kigge herud? Det er ikke også. Men ved du hvad, var? Nej. Er du klar? Jeg er mega klar. Hvad så? What? Ej, det er cool. Prøv at se, den der, det er en gravsten. Hov. Det er en gravsten. Ej, der er altså nogle mega nice ting. Så skal vi videre til side 3. Jeg ved ikke rigtig, om vi kommer igennem alle tingene i dag. Hvad er det der? Nå! Okay, nu skal vi passe på, Emil. Er det sådan en? Det er en fælde.
Hvad kan man så her? Nå! Emil? Ja? Man kan højreklikke sådan et eller andet sted her. Hvad har du lavet her? Okay, er du klar til at se noget sjovt? Ja. Hvad så? Okay. Og så var der den der. Og så var der den der. Som Emil han også har vist. Hvad så, Emil? Hvad er der ellers? Så er der lantern, large table og lock. Ja, det er jo bare sådan en normal en. Den der, det er... Det er sådan set ret cool. Hvad er der ellers? Et stort bord. What? Okay. Så har vi mailbox, school chair og school table. Mailbox. Og det er sådan en postkasse. Og så har vi et skole. Så Emil, så er vi i skole, du. Hvad? Hvad har du gang i der? Gud, Emil. Hvad har vi ellers? Sleeping bag, den har du vist. Men den sidder man bare i, det er lidt mærkeligt. Så er det der. Man kan sådan set også bare gøre skråstreg. Nej, okay, det kan man ikke se. Prøv at gå hen og skrive skråstreg læge herover, Emil. Nej, herover. Lige her. Det er fordi, se Emil. Aha. Hvad skal jeg se? The Executioner. Nå, er det ham der? Væk med dig, Executioner. Ja, sådan der, så fik han hjælp på. På hvad er der? Nå, Emil, prøv at komme. Prøv at skrive skråstreg læge lige her. Okay, fail. vi skal videre til side 4. Lidt længere hen endnu. Snowgolem, det var den der sofa. Så har vi den der. What? Den der, Mikkel. Ja, lige præcis. Så ligger du med. Og vi prøver at se den her. Så kan man tænde den og slukke den ved det her. Spørgsmålet er, om den virker om natten. Skal vi lige hurtigt prøve at teste det? Okay, det gør ikke. Den Mikkel, den dur ikke. Fail. okay. Hvad har vi ellers? Fail. Så har vi den der. Nej, den jeg vil der. Gerne redde ham her. Emil, er du godt klar over, at det er vores kortfilmverden, du gør det der i? Så det stopper vi lige med, ikke også? Ja. Ja, nu flyver jeg herover, Emil, okay? Sådan der. Hvad har vi ellers? Nå, det var den der. Så har vi et fjernsyn og et lille bord. Okay. Meget fancy. Så har vi tal 1, tal 2, tal 3 og trashcan. Altså skraldespand. Okay, nej, men prøv at... Kan du højreklikke med ting ind? Ja. Cool. Okay, så har vi telt 1. There's not enough space. Her måske. No way. En helikopter. What? Det der, det er også cool. Og det der... Hvad? Det der lige der til... Fordi overvej det. Så kan du sidde, ja, så kan du sidde der og fiske. What? Nå. Vi har legebål her. Det er simpelthen... Hvad er der, de der tre ting der? Mille. Du skræmmer fisken væk. Skræmmer jeg fisken væk? Så sidder jeg bare her, okay Emil? Så er vi rigtig ude i naturen, simpelthen. Hvad har vi ellers? Så har vi jo wax candle. Der kommer. Yes. Fantastisk, Emil. Jamen altså, det var da... Det var det. Altså, der er så mange flere fede ting. Og ja, nu viste vi jer i hvert fald også en masse forskellige møbler. Så nu har vi både vist jer flyvemaskiner, ubåde og sådan noget der. Og så har vi vist jer møbler. Så smid da lige et like, hvis I vil se mere og sådan noget her. Vi synes alt det er så sjovt. Er det ikke rigtigt, Emil? Ja, vi synes det er mega sjovt. Ja, hvad laver du, Emil? Ikke nå. Nej. Okay, Emil. Ikke gør det der. Gud, nu er vi, ja. Nå, i hvert fald, så håber vi, at I vil smide videoen et like. Det vil gøre os så glade. Og ja, skal vi ikke se, om vi kan runde de 2.000 likes?
og så fyrer en mega god joke af nede i kommentarfeltet, og ellers så bare skriv, hvilken farve der er jeres yndlingsfarve, og så husk det at subscribe på vores YouTube-kanal. Lige hurtigt. Husk, at vi jo faktisk har sådan en meetup noget igen her snart i til det, der hedder Kolding Motor Festival. Der er et link nede i beskrivelsen, og den her gang, så skal man faktisk købe en billet for at komme hen og møde os. Og det er noget, som de der Kolding Motor Festival, der de har bestemt. Det er ikke os, selvfølgelig. Men nu tænker I nok allerede nu. Har I virkelig glemt at afspille den sang for os? Nå, ja. Det glemte vi ikke, vel Mikkel? Nej, det glemte vi ikke. Okay. Så kan vi lige hurtigt gøre det, mens vi sidder her og hygger os. Ikke også, Emil? Så I får lige... I får lige 3 sekunder, er I klar? 3, 2, 1. Dejlig, dit fjeste brænder nu. Ja, det var det. Det var det. det var lige det, I fik lov til at høre, og sangen den kommer snart ud. Men husk, at i morgen der kommer der kortfilm ud, så... Ja, husk at se den kortfilm, der kommer ud i morgen. Og vi uploader igen dagligt. Men husk at subscribe på vores kanal for at komme op på skærmen. Og du kan jo subscribe ved at klikke på vores Trier Gaming kanal-ikon lige her. Og så kan I se en af vores andre videoer, som vi bestemt synes, du burde klikke på og se. Den kan du se lige her. Og så ses vi. Husk at være god mod hinanden, der ligesom jeg altid plejer at give Mikkel blomster. Ja, og jeg plejer at give Emil et klap på skulderen. Vi skal være gode mod hinanden, alle sammen. Hej, hej!